historie om en pige med kolde tær. Hver gang at vi skal til at sove, siger jeg at hun skal lade være. Men hun vil have noget varme, så hun kan sove trygt. Så derfor ender hendes tær som oftest på min ryg. Men hvad fanden får dig til at tro, at det er noget jeg kan lide? Kunne du ikke tage nogle strømper på og varme dem selv, min pige? Vil du ikke nok stoppe? Jeg sagde det også i går. Og nej, det hjælper ikke at flytte dine fødder til min lår. Men jeg er den gode kæreste, så du får faktisk ofte lov. Det er lidt ubehageligt, men jeg vil gerne bare sove. Men så vågner jeg om natten til et meget mærkeligt syn. For så er det pludselig mig, der fryser, for så har du også taget min dyn. Skal alt synges? Men hvad fanden får dig til at tro, at den nu også er din? Hver gang, at vi skal til at sove, er det mig, der bliver til grin. Tag og tænk på andre end dig selv, tag ved lærer af min sang. Og så håber jeg, at det her, det var allersidste gang.